Kunne vi få det overstået med det samme? Jeg er helt klar. Du er klar? Jeg er klar. Så vi gør det nu? Vi gør det nu. Så kommer jeg over til dig. Ej, hvor er det hyggeligt. Ja. Politik behøver ikke at være spordtørt eller kedeligt. Og Lars Løkke sagde, at du kunne ikke holde et udvalgsmøde, før du kunne tage en selfie. Hvis jeg skal finde ud af det, så tager jeg. Nej, jeg har taget så mange billeder af ham, at vi har lavet aftaler med ham. Margrethe Vestager er en veloplagt, velinformeret gæst. Hvor er vi henne? Jeg tror, vi er der. Nej, det er der forkert. Det er forkert. Og om humor. Jeg fornemmer en stor respekt. Altså, I er nogle kraftige personager, begge to. Er det ikke rigtigt? Jo. Jo! Anne-Marie Helger og Peter Larsen mestrer kunsten at lave satire over danskernes finurligheder og hinandens, ikke mindst. Årene har det jo med at flyde sammen, og nu er jeg snart 70. Og 70, det er støvets år, og jeg er støvallergiker. Ja, de er støvallergiker. Ja. Det skal handle om politik og humor i Dina og Oles talkshow. Se med her på DK4 i aften. Jeg vil faktisk sige, den dag folk ikke, hvis ikke der sidder et par stykker, der synes, nej, nu bliver det sgu for stygt, ikke? Så begynder at gå. Så kunne det godt være, at vi skulle spørge os selv, om vi var blevet for pæne afrettet, ikke? Ej. Du ser godt ud, Ole.